Det sidste cross, det kan man også tit tænke, er vi færdige? Har vi gjort fodboldfacts, konspirationsteorier? Har vi gjort det for sidste gang? Nej. Svaret nej. We back. We back, let's go. Det er nu tid til et lille indslag, lavet af en anden end af cross. Let's go. Fodboldfacts, der lyder fake. EM edition. Woo! Vi holder selvfølgelig EM-temaet i kørende her på podcastet, ja. Og i dag er ingen undtagelse. Nej. Og vi er tilbage med noget, vi ikke har lavet et stykke tid. Fordi til sidst så begyndte de bare at være lidt nej, ikke rigtigt. Ja, præcis. Man har bare hørt det før. We tried. Og ja. Der, jeg ved ikke, hvor mange der kommer mere efter det her. Men vi prøver det en gang til. Ja. Og så skal vi høre på nogle facts, I guess. Nogle facts. Der lyder fake. Ja, jeg har været ude og research lidt. Og det der var så lidt irriterende ved det, er jo, at jeg var nødt til at finde, jeg var nødt til at virkelig sidde og håndplukke dem her. Så jeg har hørt dem selv. Det var alle sammen? Ja. Nej, så har jeg også hørt dem. Nej, du har ikke. Nå, nej, altså, okay. Jeg mener ikke, at jeg har hørt dem før. Altså, jeg har jo siddet og læst dem, fordi jeg skulle vide, om de var gode, eller om de kunne bruges. Det er rigtigt. Så jeg kommer til at nyde det her indslag med dig. Ja, det gør du nok. Vamos. Men altså, jeg kan stadig godt sidde og være ret overrasket over effekten, fordi der er virkelig noget af det, hvor jeg tænker, oh, holy shit. Så ja, lad os bare hoppe straight ind i det. Hvor mange er der? Oh, det ved jeg ikke engang. Jeg har bare siddet og fundet lidt forskelligt. Sindssygt. Så lad os starte okay. med den her. Den her vidste du nok godt. Vi prøver den alligevel. Spanien er faktisk det eneste hold nogensinde, der har vundet back-to-back EM-titler i 08 og i 12. Og 12, ja. Ja, hvor de også lige vandt VM imellem. Altså, det er jo også vildt. Det var sådan, altså, de har det burde ikke være lovligt. Nej, det var med tre titler på 6 år. Fuldstændig sandsynligt. Faktisk på 4, men hvem tæller? Men hvad? Så ikke på 6 år? Ja. 8, 10, 12. Åh, ja. Nej, vent. 08, 09, 10, 11. Fra 8 12. til 12. Det er faktisk 5 år. Fra 8 til 12? Ja, 08, 09, 10, 11, 12. Det jeg kan ikke hvordan du ser på det. No, big maths, let's go in it. hvis du trækker 8 fra 12, så får 4. Ja, men det er fordi du tæller 8 med. Men der er jo sådan rundt at være 4 8 år. Med. Jamen, det synes jeg ikke, du gør. Okay, shut up. Der er i hvert fald ikke 6 år. Ha? Der er i hvert fald ikke 6 år. Nej, det finder jeg så godt. Fuck off. Men den vidste jeg godt, ja. Den vidste jeg godt. Okay. Tror du, det kunne ske igen i Frankrig? Altså, nu ved jeg, de vandt ikke i 16, skal jeg så lige sige. Men kunne de gøre det nu, og så om 4 år? Det kunne de sagtens. Det altså, tror de jeg. Har så godt et hold. Altså, jeg synes, Portugal kunne lige så godt lave en back-to-back nu. Det er et godt hold. Det har de faktisk, ja. Det har de faktisk. Okay. Maybe. Vi har den her. Den kan jeg slet ikke fat. Og nu læser jeg den også bare lige igen. Det er nærmest min true reaction, I får her. Trofæet. Altså EM-trofæet, som hedder Henry Delaunay Trophy, vejer 8 kilo. Virkelig? Trofæet vejer 8 kilo. En trofæet vejer 8 kilo. Jeg havde troet, det var sådan mega stort, og bare vejede sådan, i hvert fald 2-cifret. Fordi du tænker bare, trofæet er bare sådan stort, bare sådan rigtig tungt, du ser spillerne. 8 kilo, det er ingenting. 8 kilo er ingenting. Nej, det er jo noget, du løfter med en hånd. Ja. Det skal det jo ikke være, men det er jo heller ikke en pokal eller trofæ. Løfter de den med en hånd? Du kan sgu da ikke lægge to hænder rundt med på 8 kilo, kan du det? Åbenbart. Nå, jeg troede ikke. Men den er jo selvfølgelig... Den er ikke så lille igen, er den det? Altså, der står, den er 60 cm af højde. Det er ikke meget. Altså, det er den joke, jeg kan lave. Okay, nice. Nå, okay. Det synes jeg er vildt. Altså, 8 kilo, det ved jeg ikke. Det kan jeg slet ikke lige... Men så igen, EM, den der, hvor der sådan er en fodbold, eller VM, den der, hvor der sådan en fodbold på toppen, den er jo heller ikke specielt stor. Løfter de med to hænder? Kan videre, det gør man jo. Det kan, og dem, når det er 2022 VM, så laver vi en VM-fakt, der lyder fake, og så finder jeg ud af, hvor mange kilo den vejer. Nice. Next year. Vi næste år. Let's go. Dubai, eller Qatar, eller ja. Let's go. Okay. Okay, det er fair, det er god. Tyskland har rekorden for at være det mest scorende, og det hold, der har lukket flest, eller hvad hedder det, flest mål ind i turneringen. Jeg går ud for, at det også går under Vesttyskland. Det er egentlig et godt spørgsmål. Det skal det gøre. Det er okay, det kan det jo kun gøre, ellers så ved jeg ikke, hvordan ellers, fanden, det ellers er de bare gået fuldstændig mok siden jo. Ja, præcis. Så nej, okay. De har simpelthen scoret 72 mål før den her slutrunde, så det kan jo selvfølgelig ændre sig med kampen i aften. Klose står for mange af dem. Det er han rigtigt, er faktisk mest VM. Ja. Han er VM jo. Det er rigtigt, ja. Og så har de lukket 48 ind. Det er simpelthen det mål, der har scoret flest og lukket flest mål ind. De har også bare været til dem alle sammen jo. Det er også rigtigt. De er jo bare den der fast, den der, også som Tyskland, dem forvinder du også bare med. Altså, der er ikke rigtig sådan noget, hvor du falder helt fra hinanden. Nej, præcis. Så kommer de tilbage. Det er derfor, du skal aldrig undervurdere dem. Og de er altid langt. Præcis, Frankrig, vi taler op til, hvad det bedste nu.
I 10 var det jo kaos. Ja. Portugal vinder. Men dem har, altså dem har vi kunne konkurrere med i mange år. Så Tyskland giver sådan set mening. Ja. At de også bare er med helt fremme. Det betyder også, at du ikke kan se mål, jo. Jeg er enig. Så har vi Portugal er det eneste hold, eller eneste land, der nogensinde har tabt en europæisk eller en EM-final som værter. Det gjorde de i 2004 mod Grækenland. Fucking Grækenland. De mødte dem også i åbningskampen. Gør det her. Gjorde de det? Jeg er ret sikker på, at det gjorde. Åh, ja, det tror jeg faktisk, det er for dårligt. Men ja, de tabte finalen til Grækenland. Det var helt sindssygt. Ja. Og så har vi... det var også noget at tabe på hjemmebane. Ja, jeg kan bare... Alle har jo set det der runde, billede af Ronaldo. Prøv lige vand. Hvad så? Hvad sagde du? Frankrig, eller nej, Portugal er det eneste land, der har tabt en EM-final som værter. Var finalen i 16 ikke i Frankrig? Var EM i 16 ikke i Frankrig? Oh yeah. Men hvad? Nu du siger det. Det var den da. EM i 16 var i Frankrig. Så det også, jeg var sådan lidt, det passer ikke. Lol, og den her artikel er fra 19. Det var sgu da ret. Den, jeg afsmarter den. Men ja, det var den der. Wait, what? Det var også, at Frankrig havde åbningskampen. Nah. Shout out til Payet. Så det her, det ikke fact, lyder fake. Det er fact, der er fake. Let's go. Og vi skal kalde fodboldfakt, det lyder fake, gone wrong. Nice. Please gør det. Please gør det. Oh, det unironically, please gør det. Det kunne være så sjovt. Ja. Okay, now get clickbaited, folk. Det her, det var hvad i, der gone wrong. Okay. Så har vi den næste. Men så, nu ved jeg jo ikke engang, om jeg kan sige, at det her, det... Det er derfor, vi kalder den gone wrong. Nu er det bare, altså alle de her facts, jeg lige har læst, der kan jo være fraud, det hele. Yeah. Nå, vi har den her så. Vi prøver at se anyways. Det er den sidste, jeg har fra den her side, så har jeg nogle stykker bagefter. Vi har Frankrigs Michel Platini er den eneste fodboldspiller, der har scoret 2 hattrick til i EM-slutrunder. Okay, det er da også flot statistik. Ja. Han var også vild. Det er jo en maskine. Ja. Ikke det bedste menneske i hele verden. Nej, det... Men det kommer vi ikke for meget ind på. Nej, præcis. Ja, okay. Okay, så nogle, dem har jeg så fundet på Twitter efterfølgende, og de er bare der, altså, er skuddet optag her. Ja, man. De optag, de er bare nice. De er fantastiske. Så jeg har basically, hver gang jeg har set, jeg slår den op, så har jeg bare gemt det, fordi de er bare så gode, de facts. Og der var mange af dem. Der er også kommet nogen allerede under den der slutrunde. Præcis. Og det er første gang nogensinde. Alle dem her, jeg læser op nu, er fra EM-runden. Så jeg ved ikke, om du skulle til, hvad vil du sige? Det er første gang åbningsmålet er et selvmål. Det var legit, den skulle til at sige. Nice. Ja. Det første gang nogensinde en EM-slutrunde er, at åbningsmålet til en slutrunde har været et selvmål. Det er hårde tider. Skud Demiral og skud til ham, der predicted Demiral, at skulle et selvmål. Det er så også fuldstændig sindssygt. Ham, der predicted 3-0 til Italien med Immobile, Insigne og Demiral selvmål. Ja. Hvor mange likes tror du, han har lige nu? Det har jeg ikke lyst til. Det er jo en skræmmende prediction. Så har jeg den her. Lidt vildere end Tim Brighton, sorry. Ja, okay. Den går jeg med til. Den kan jeg godt give. Så har vi... det her, det var i Italiens kamp mod Tyrkiet, var deres 39. kamp nogensinde til en EM-slutrunde. Og det var første gang, at de havde scoret minimum 3 mål i en kamp. Så på 39 kampe... Det er faktisk imponerende, men Italien er bare sådan, vi får 1-0 lukket ned. Præcis, lige præcis. Ja. Det var vist, og de er også bare ubesejret på hjemmebanen, hvad man nu siger, fordi det var jo i Italien, i sådan... 30 år eller sådan noget. Præcis, det er helt sindssygt. Helt vanvittigt. Ja, jeg er enig. Så har vi Italiens 3-0 sejr over Tyrkiet er den største sejr der nogensinde har været i en åbningskamp til EM. Okay. 3-0. Er det wow? Ja. Det plejer altså altid at være lidt mere tæt. Det var det ikke rigtigt. Nej, det er rigtigt. Det plejer at være sådan en taktisk Tyrkiet kamp. Tyrkiet blev kørt over. Ja. Så har vi den her at Tyrkiet har tabt samtlige af deres 7 åbningskampe til både EM og VM. 7 ud af 7. Det er de eneste hold eller land, der har spillet mere eller mindst 3 altså åbningskampe og tabt alle sammen. Går hvad jeg skulle have haft ild med at sidde mit hold så. Ja, præcis. Det er sådan, Stasse går faktisk ret meget imod dem på ja, den okay. front der. De var godt nok også ringe. De var elendige. Det kan vi snakke om senere. En mand, der ikke er elendig. Ja. Som har slået rekord. Så den yngste spiller til hjem nogensinde. Jude Bellingham. Åh ja, det er true, det er true. Det er jo et fact. Jude, ja. Jeg ved ikke, om det lyder fake, fordi... Det blev hypet ret meget op, da han kom ind og så videre. Jeg havde også overvejet at tage en masse sådan et, well. Det lyder ikke rigtig fake. Det er bare et fact. Men okay, vildt nok med de andre. Vi kan tage endnu en med en alder. Pandev er Nordmakedoniens yngste målscorer nogensinde til en EM-slutrunde. Hvor er han 37? Han er 37. Han er så også den eneste målscorer. Eneste målscorer. Okay, så lyder den overhovedet ikke fake. Nej, altså bare sådan out of context. Ja, okay. Bare sådan et, wow, okay. 37 år i Pandev var den yngste nordmakedoniske målscorer nogensinde til en slutrunde. Ja, præcis. Det lyder lidt federe, når du ser det på den måde. Når du ser det på den måde, så ja. Uden kontekst. Vi har lige et par stykker mere.
Hvad hedder det? Det var faktisk Englands sejr mod Kroatien her, her den anden dag. Var deres første sejr nogensinde til en åbningskamp til en EM-slutrunde. Før den havde de spillet 9, for de havde tabt 4 og spillet 5 uafgjorte. Så på deres 10. forsøg var det deres første sejr nogensinde til en åbningskamp i en EM-slutrunde. Jamen, de er også nogle frauds. I 92 så spillede de jo 0-0 mod os jo. Ja. Så, så vi er blandt i den statistik. Wow. Og... Nå, vildt nok alligevel. Hvad for noget? Ja, det vidste jeg overhovedet ikke. Nå, før? Ja, det synes jeg også er vildt. Så har vi den her. Lewandowski har, har scoret færre mål end Niklas Bentner til store internationale slutrunder. Men er det ikke fordi Polen er kvaldet? Jamen, det er så ikke sjovt. Det var, var det den sidste, eller hvad? Hvad? Var det den sidste? Jeg har den aller sidste. Nå, okay. Og det igen, sorry Polen, hvis der er nogen af jer, der lytter med. Kurt var. Vi har Szczęsny er den første målmand nogensinde til at score et selvmål til en EM-slutrunde. Oh, wow, er han det? Ja. Nå, wow. Ja. Det er også uheldigt. Så sorry Polen. Get det er også svært for en målmand at lave selvmål. Men han formåede at gøre det. Han gør det. Ja, det så ikke kønt ud. Nej, men ja, det var, okay, der var nogen iblandt. Og så var der en enkelt lille frauder. Jeg hørte der flere frauds iblandt. Ja, det ved jeg ikke, om der er. Det ved vi jo så ikke helt. Nej, præcis, men, faktisk.